prøv at høre. Det er fem af sådan nogle kopper, der er fuldstændig ens. Gider du undersøge dem og sørge for, at de er fuldstændig ens? Der er ikke noget pjat ved dem. Der er der. Prøv at høre. Det her det er sådan et søm eller en syl. Jeg har sat noget lyserødt tape på, så man bedre kan se den. Og du kommer sikkert til at gå fra og tænke, det var garanteret ikke rigtig søm eller syl. Så du får lige lov til at undersøge det og sørge for, at det er rigtig søm og syl. Hvad siger du til kopperne, ven? Er de fine? Okay. Sejt. Super sejt. Hvad siger du til søm syl? Er det okay? Ja? Godt. Det er rigtigt, ikke også? Og du vil give mig ret i, at hvis nu jeg bare hjernede hånden nedover, ikke? Så vil det gøre pænt alle for, ikke? Nu ved vi alle sammen, hvor sømmet er. Men hvis jeg lige spænder den lidt, så skal man være særlig kløgtig for at følge med. Og hvis jeg lige bryder synsvinklet et kort øjeblik, så mister vi alle sammen orientering af, hvor det søm er henne. Det var det forkerte drama. Hvad? Så kan jeg få den rigtige side. Side? Yes!